Hej allesammen, og velkommen til den her video. I dag, der er klokken... Tror ikke på den halv 12, tror jeg på. Hello darkness, my old friend. Lige meget hvad klokken er. Ja, det skal vi ud og sove, eller mig og min mor og min bedstemor, skal ud og sove shelters ved Skjern. Eller i Skjern, eller tæt ved Skjern. Og i morgen, der skal vi så til Billund, tror jeg. Det tror jeg ikke, jeg ved ikke, om det er Billund. Men vi skal i hvert fald overnatte deropad. Eller derhenad. Der skal vi i hvert fald overnatte. Og så skal vi i Legoland om søndagen. Sammen med en af mine venner, så han hedder Alex. Og jeg tænker, at jeg filmer alt det. Men det kan godt ske, at der sker noget, som... Ja, det kan godt ske, at jeg ikke lige filmer. Jeg tror, det kommer sådan ud i forskellige videoer. Ikke kun i den her ene her. Med det. Det var faktisk det, jeg ville sige. Og min mad kommer også lidt med. Men jeg filmer bare nu, og så når vi kommer hen ned til shelterne. Der er nemlig en båd, som hedder Anna. Og det er mig, der bestemte, den skal hedde Anna. Det er ikke en båd, det er sådan en tømmerflåde-agtig noget. Så man skriver en snor, så man kommer videre. Bare lige for det at se, når vi kommer derop. Jo. Lige nu, der venter jeg kun på min mad. Nu skal jeg passe carbonara. Det smager fandme godt. Gør fandme godt. Det var bare det, jeg ville sige. Tror jeg bare, vi ses i... i Skjern. Hygge jer. Indtil vi ses i Skjern, og det tager ikke så lang tid, skipper bare, eller klipper bare, så vi kommer derhen. Okay, hygge jer, og se nogle forskellige sjove ting. For eksempel, der er kommet, der er en i Legoland, en russebane, så vidt jeg ved, der er blevet opgraderet. Det er meget lang tid siden, jeg har været i Legoland, måske 2 år siden. Der er en, to nye. Nej, ikke 2 nye, der er 1 ny, men 1, der er blevet sådan gjort i stand. Jeg mener vist nok, at det er kanonen, der gjorde det stand. Og det er den, som den der vandene. Ja. Og så er der kommet en ny en, som hedder Flying Eagle. Og jeg har faktisk aldrig prøvet den før, tror jeg. Det var egentlig bare det. Så vi må hygge dig, indtil vi ses igen. Det var fandme underligt, det der. Sådan. Vi ses, når vi er i Skjern. Der er simpelthen sket det, at vi er kommet ud på en eller anden slags båd. Som I kan se, så har vi udsigt ud til havet. En snor, hvor vi så trækker i land. Her. Det blæser lidt, men vi er simpelthen kommet ud til sheltersne. Eller ikke sheltersne. Vi skulle have været ved sheltersne, men det blev så lavet om, fordi der allerede var nogen derhen. Så vi slog simpelthen lejr her, i stedet for ikke på båden, men derhen. Lige nu. Så. Der kan man bare se. Hvis I kan se det. Ej, det kan jeg ikke engang. Men det kan man selv se mig, kan ikke? Jo. Nej. Og jeg står simpelthen her og trækker. Undskyld, det blæser lidt meget.
Altså, men det kan jeg gøre for. Vi er midt ude på havet, jo. Vi er blevet kaptajn. Ej, okay. Men det vi så skal lave, det er, at vi skal rukke lidt rundt her og så sove og alt muligt. Og det er bare mega hyggeligt. Ja, sådan der kan I bedre se mig nu. Jeg trækker. Jeg har noget snor. Prøv at komme fremad. Bare få lidt rundt her. Puha. Lige om lidt, så kan I sikkert høre sådan en bombe, men det er fordi, vi rammer land. Jeg tror ikke, I kunne høre. Der var i hvert fald en bombe. Det er noget lidt land her. Så er vi flyttet over i den anden shelters. Og det er så den her fiskenet her. Ej, det er bare gas. Vi sover her faktisk ikke. Vi lægger også kun her. Og nu ser jeg, tænker I sikkert, hvorfor fanden siger du vi? Jamen det er simpelthen fordi, at her ved min højre side, der sidder der nogle fødder. Kan I se dem? Og her har vi så Alex. Han har også en YouTube-kanal. I kan gå ind og tjekke den ud, hvad du hedder. Jeg hedder Alex. Alex? Alex. Skipper Allerslev. Han hedder Alex Skipper Allerslev. Allerslev, og der er mellemrum imellem Allerslev. Skipper er Allerslev og Alex. Og der er to p'er i Skipper. Det er alle, og så er der Slev. Men indtil videre er vi det her fiskenet her, som er faktisk er meget sjovt indtil videre. Vi kan for eksempel lige vise noget faktisk. Alex! Okay, skal vi lige sætte den ud så? Ja, jeg sætter den lige ud da. Jeg sætter den lige her, okay? Ja. Og undskyld da. Så I kan godt se os, ikke? Prøv at stå stille, Alex. Nu kravler jeg ind. Undskyld. Nu vil jeg prøve at blive snurret rundt. Hele vejen rundt. Baglæns. Baglæns. Er klar? Ja. Længere. Klar, nu sker det. Nej, længere op. Ja. Længere op. Er I klar nu? Så det. Ja. Nej, den optager ikke. Jo, den gjorde. Ja, den gjorde den. det er så det sjoveste ved det. Ja, man kan bare få den til at snurre rundt. Den snurrer fast i en pæl. I står oppe af. Og en pæl over den anden side. Oppe! Au. Er du okay? Jeg er for helvede. Nej, endelig vand. Endelig vand. Du ser ikke op sådan her. Der sker ingenting. Ja, men det var fordi, jeg gjorde sådan her.
Det vil du ikke sige, jeg kan sige. Det var da stadig sjovt. Men det er det, vi laver i dag. Og jeg... Vi ses. Hej. Jeg vil gøre. Altså, det var faktisk anden... Jeg ender den her video nu. Men tusind tak, fordi I så med. Men selvfølgelig, så kommer der også en i morgen, hvor vi er i Legoland. Det lover jeg. Men så er der... Wow. Hvor vi så skal lære at køre i en vandrutsjebane-ting. Men jeg håber, I nød den her video. Eller vlog. Eller hvad I nu har lyst til at kalde den. Så må I bare have det godt. Hvis I kunne lide det her, og I gerne vil se flere af mine vlogge, så skal I smide et like. Men hvis I ikke sådan rigtig har lyst, så smid et dislike. Men så husk at skrive ned i kommentarerne, hvorfor I giver video et dislike. Fordi I kan mere altid bruge konstruktiv kritik. Og så er der ikke så meget mere at sige end, vi ses! Og hygge jer, indtil vi ses i morgen. Hej hej!